Vi skal bygge en bas. Overfinde fucking... Ja, vi skal have en fucking bas. Moonshine! Åh, gud. Åh, ja, fuck that! Hvad fanden? Ja, jeg skulle til at løbe over et hus, og så lige passe med en gøb derinde. Jeg har en fire axe. Den bliver garanteret brugbar, når vi skal få... Yep. Vi skal have hotel til. Der er et hus, kommer, der ligger en gøb. Der ligger en jakke her, men jeg kan ikke tage den på. Hvad er den der? Vodka! så bliver det sgu ikke bedre. Okay, ja, jeg bliver allerede skudt efter. Okay. Hvordan snakker man? Jeg ved ikke. jeg har ingen idé. Hvordan snakker man? Kan finde ud af det? Hunter pants. Nice. Men nu er det fra. Ja, ja, gang, ja, ja, ja. Voice chat toggle F6. The fuck? Jeg skal lige lade mig på min fucking control. Se, gjorde det noget? Control. Jeg tror jeg ændrer voice chat til C. Hvis det ikke gør noget. Det gør noget. Settings. Controls. Ah! Fuck. Nej, moonshine fandt jeg. Hvad fanden? Ja, det er noget alkohol, ikke det der. Jeg troede, det var morfin. Hvad sådan? Man kan også få det i, wow, jeg fik et chok. Det er en fucking ule. Og det er en... Hvad fuck er det? Jeg ved ikke engang, hvad det er. Man kan også lave moonshine i det der, survival-spil der, hvor... Ah! Men nu? No, please! Jeg blev lidt skudt. Highway gang. I'm on the highway to... Altså, voice ting. Fucking F6 er super svært. Og... Jeg har bindet den til Z. Nej, C hedder. Det er nok smartere. Vent, kan man indhugge træer? Det er der meningen med en øks. Ja, men hvad hvis jeg gør det med hvad hvis jeg gør det med kniv? Ja, ja. Nå, jeg gider ikke. Det tager for lang tid. Ja, nu spawner op ved Maluk. Ah, come on. Løber du her igen? Ja. Yeah. Oh, what the f... Sådan der. Jeg fandt shit med dig. Jeg fandt... Oh my god, jeg fandt et flyvende træ. Føj, til yes. Min gun. What the fuck? Jeg skal virkelig ud og pide. Sniper. Og en skimask. Væk med det der. Giv mig det der. Jeg ved ikke, hvad det her er, men den er sej. Det må, kan man ikke se, hvad de hedder? En S85. Okay. Det er sådan... Jeg gætter på, at det er bare en hunting rifle. That's pretty neat. Hvor er du henne? Jeg er død. Men havde du ikke en gun? Jo, men han nåede at skyde mig ind. Så. Fuck. How you doing, man? Kan vi ikke tage en anden server for at give galt for... Frej, en anden server. Frej. What the fuck? okay, jeg ved ikke... Jeg vil gerne forklare, hvad der foregik der, men det kan jeg ikke. Nej, men begynder. Ah, der ligger en død person. Det er et godt tegn. Movement i det her spil er fucking underligt. What the fuck? Okay, det her hus er cursed. Jeg kan ikke komme ind. Okay, lige meget. Jeg kommer ind. Fuck mig. Lad mig løbe. Sådan der. Fik ham! Get fucked, asshole! Kom her! Okay! Ja. Yeah. Jeg har 14 liv. Og det er virkelig nogle janky ass controls i husene. Okay, lad os se, hvad havde han? Men han havde goodies! Jeg er company igen. Jeg har kun 14 liv, det kan godt være, det her det blevet et problem. Jo, jeg er 40. Har han ikke noget helt med? Moonshine, det kan jeg da ikke være en god idé. Mm.
Jeg kan vide, hvordan man healer. Fik en til. Jeg vil ikke sige, at jeg mistede det første skud, men det gør jeg. Det er en hue. Okay, jeg føler ikke, jeg ramte ham overhovedet, men han faldt bare om og døde. Fucking åbent der. Der ligger en fucking Uzi her! En skorpion, lige meget. Ja, der, sådan en gun havde jeg før. Åh, der, ham her, han havde allerede en million racks, what the fuck? Og der er folk, der skyder hen i nærheden af mig, okay. Lad os se, om jeg kan fucking craft. I'm on my way. Hvad er det her? Rags? Stavl... Han har allerede sterilized rags, det er derfor. Okay, 7. Jeg kan hele. Når du kommer hen til... Når du ser mig, så går du over på... Over siden af mig. Det er ligesom, det er ligesom i Ark. Jeg har dudes i min vicinity. Okay, hvor langt væk er du? Jeg er 350 meter. Okay. Ønsker lige at gå hele lidt mere med de her rags. Shotgun tak, sådan der. Haha, fik en til. Den her shotgun er fucking sjov at bruge. Det er noget værd med at dræbe mig seriøst. Er du her endnu? 100 meter. Jeg er der om 80 meter. Så lad være med at dræbe. What the fuck, der var en der spred! Ja, det var mig der lige blev skudt i ansigtet. What the fuck. Jeg er død. Ej, jeg er lige kommet. Okay, vi skal lige finde hinanden sådan, så vi kan komme i et fucking squad. Han havde en fucking gun. Åh, der går 3 personer herovre. Jeg går og siger hej. Ja, der er fægt til dem. Jeg har fået en gun. De går bare midt på vejen. Oh, nails! Men hvad foregår der her? Hello? Død nu. Ja. Og en backpack. Åh, jeg er henne i nærheden af Journey Log nu. Er du stadig derhen? Knuckles. Ja, siger jeg. Okay, din mikrofon cuttet. Jeg kommer! Jeg dropper din! Ej, men skov. Men skov. Jeg er død. Ej. Også men skov. Fucking shit. Oh, tracksuit jacket. Fuck, der er mange. 2 ekstra slots. Jeg tror, jeg lige har fundet din krop også. Sådan noget. Det var bedre. Ja, der ligger lige en pistol med. Ligger en død person her. Ligger mange døde personer her. Jeg fandt lige en Territorax. Giv mig that shit. Hvad har du? Ingenting. Hvad har du? Ingenting. 1 til flashlight. Og 1 til dødly. Gloves. Yes please. Og jeg tror at jeg så en person her. Er det ikke? Hvad det gør? Au. Giv mig en gun, giv mig en gun, giv mig en gun. Spil. Giv mig en gun. Don't do this. We can be friends, you know. Oh my god, shotgun. Han har en fucking fuldautomatisk riffel. Det var dødt lige at skyde efter. Nej, jeg kommer ned mod dig. Hvorhen henne? Giv mig dit loot. I'm hungry for loot. Vodka. Jeg tror bare han dippede. Okay, Tetrax, giv mig det shit.
Jeg fandt dem. Er du død? Nope. New mission available. Og missioner. About to make big plays. Jeg er der nemlig lidt fra. Jeg gør noget rigtig dumt nemlig. Nej, lad dig være, jeg er så tæt på. Snipe efter dem en fucking shotgun. Jeg ved ikke hver gang. Nej, bare lidt. Føler jeg bliver rushet lige om lidt. Fucking sprint, når jeg trykker shift for helvede knæk. Hvor er du fra? Føler en pistol er bedre på den her afstand. Er han i Tjernie Lok stadigvæk? Stadig ind i Tjernie, helt ind i Tjernie Lok? Ja. Okay. Hvis jeg dør nu, så fucking bliver jeg sur. Hvis jeg dør? Nej, hvis jeg dør. Ej, ja, også hvis du dør. De gemmer sig bare ind i det der satans hus. Hvilket hus? Jeg er henne ved nogen. Det er bare et træhus. Okay. Jeg er tæt ved. Og jeg kan se en eller anden person, der hoppede ud ved en vej. Jeg er ikke ud ved en vej, og jeg hoppede heller ikke. Jeg løb ud på marken. Åh, hvem skyder? Ja, det er mig. Jeg siger, follow up! Hvor er du hen? Jeg kan se en person. Jeg står hop! Hop! Jeg hoppede lige. Jeg hopper. Ja. Oh, what the fuck? Jeg kravlede op på huset! Jeg ved ikke, hvordan jeg er heroppe. Er du død? Come on! Jeg prøver at skyde ham. Nå, han er derom. Okay. Men tror du, de healer? Oh, shit. Fucking hell. Nå, hvad? Så du døde, eller hvad? Ja. Okay, jeg rusher dem. Double shot i strat. Ja, den kill me! Og ja, der er AIs der. Det er AIs det der. Der er AIs, fra. Fucking hell. Tag ham! En tilbage. Hvor er du henne, din kont? Og jeg ved, hvor han er. Han var derom. Det husker jeg lige pludselig, fordi jeg har en big brain. Ved du da lige min anden shotgun? Okay. Ja! Ja! Bare jump peek ved eneste hjørne. Ja! Og jeg fandt der, hvor du døde. Jeg fandt der, hvor en hel masse person. Men fik jeg ham? Jeg tror, jeg har clearet hele stedet. What the fuck? AK med et weapon flashlight på. Oh my god! Jeg dræbte en til. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Jeg er ved mit lig, nemlig. Herhen? Ja, jeg er henne med dig nu. Oh shit, okay. Jeg kan se dig. Hop. Jeg er lige bag jer. Hvorhen? Nå, der. Ja, hallo. Næs, kom. Ham er han over. Han er fucking god ting. Jeg kan ikke komme over det der. Jeg kan ikke. Hvor? Hvem? Hvor? Ham ligger lige der. Ja, der. Oh, shit. Han er goodies. Yes. Oh my god, der er fucking mange personer dernede. Wow. Det må være AI. Hvem løber? Jeg skal... Fej, der er nogen. Hvorhen? Hvor? Nagelis, hvor? Ja. Den var der. Ja, den var du løber. Ja. Nej, bag os! Okay. Så tror jeg ramte ham. Han løber indenfor. Er han i det store hvide hus? Ja. Fuck man, så løber jeg alt for langt, Kom herover til mig. Nej, jeg flanker ham. I'm flanking this piece of crap. Jeg ved ikke, om man kan hoppe over det der hegn. Det håber jeg, man ikke kan, fordi... Ellers så lader kraftet over mange. Okay, hvor er han henne? Indenfor? Det gør vel lige farligt. Jeg løber hen. Han er lige ude i den der entré. Sådan der. Nice! Det kan godt være, der er en til. Næs, han havde en backpack. Kom og tag den.
Jeg har en allerede. Nå, du har allerede en. Okay, okay, okay. Hvad havde han på sin bukser? Nails. Let's go. Ved du overhovedet, hvad man kan bruge nails til? At bygge et hus. Ja, fanden. Jeg ved ikke, hvordan man... Nails. Oh, fuck, der er folk, der skyder. Frej, du kan ikke skudt af kun, men no. Fint. Lige meget. Oh, der var en her. En dude. Han løb ind, den er lavet her. Men det er fra han. Vent. Yeet. Død. Wow, der er mange personer her. What the fuck? Fik dem begge to. Jeg tror det var jeg. Ja, jeg fandt bandage. Hey. You're not suitable for this. Hvad fandt du søgst en bandage ude i badehul? Jamen, jeg er ikke Christian. Nej, det har jeg. Sådan. What the fuck? Oh. Det er lidt fucked up, der ligger en bandage derude. Men dræbte jeg en fucking person herovre? Da jeg skød efter dem før, dræbte jeg en person. Jeg vil. Sikker? Det ved jeg ikke. Jeg ligger to. Der ligger to. Okay, der er ikke nogen herinde. Lad os løbe ned til safe zone, eller hvad? Ja, det kan være, vi kan købe en sav og en hammer dernede. Jeg sagde McCain, 1,7.